God eftermiddag, folkens, og tidlig aften. Den står på en gang hygge er nu. Jeg vil primært køre på at bygge udsmykning. Gør byen pæn, nyde den. Det var sådan lidt roligt hygge. Nu har jeg været i gang her de sidste 60 plus timer med et andet spil, hvor det har været hardcore expert mode. Hvor det, jeg måtte bruge lang tid på at komme op i tirsdag. Nu havde jeg bare lige lyst til at lige slappe af og bare nyde med at bygge og hele. Jeg skal stadig, jeg bare roligt hopper tilbage til det gamle spil igen. Og på expert mode her. Lige nu er det bare hygge mode, fordi jeg lige brug for Wusha, som man siger, få koblet ud og slappet af og ja, sådan noget. Fancy fancy. Også igen, fordi vi snart er nærmest slutningen af mit game. Som til vanligt vil folk poppe op i på Discord bagved mig og snakke lidt og sådan forskellige. I skal være hjertelig velkommen til at spørge også på chatten. Jeg havde fødselsdag i går, så det gjorde lidt, at der var lidt bare på streamet. Det skulle forhåbentlig være lavet lidt op i dag, da der forhåbentlig ikke er så mange, der kommer og ringer og spørger og skriver og ønsker tillykke. Som I kan se, så har jeg lige fået en trimning også. Hør til. Jeg synes, jeg var blevet langhåret. Så. Det her, det er primært bare, jeg er lige i gang med valg, jeg tror jeg lige nåede til, at jeg skal tage, lige sådan en expedition sted til The New World. Jeg ser på, er det den? Nej, tror jeg er inde i den forkerte. Ja! Det er load game. Tak. Jeg var hoppet ind i min expedition-game, fordi jeg skulle lige vise en kammerat i går, der var forbi, hvad jeg lavede. Vi loader lige en gang til. Det sker jo. Et pyt med det. Nej, jeg blev inspireret af en YouTuber. Hvad fanden hedder han? Han hedder. Jeg kan finde hans navn. Jeg kan dele det andet. Det er Takasura, tror jeg. Sikkert udtaler hans navn forkert. Jeg undskylder, men her. Det er okay. Alrighty then. Ham jeg sidder og kigger på, han har gammel mig lige køre en serie nu, når det handler om, at han fokuserer på udsmykning. Det synes jeg faktisk lyder som en rigtig, rigtig spændende idé, og jeg vil gerne lege med. Så det vil jeg meget lidt mere med. Jeg må lave skib til at klare en quest. Så vi ser, det her det er udsmykning stille og roligt, bare lidt træer, lidt skov. Grønne. Jeg mangler stadig lidt heroppe endnu, men jeg er ude og sørge for penge, så det skal selvfølgelig også lige hænge sammen. Ja, jeg skal have nogle flere workers op at køre. Ja, det vil sige, så det skal du fortsætte med. Jeg vil lige have den her. Der er sket noget her. Nogle flere workers op at køre. We've run out of cabins. Yes, I have. Flere grise, kan jeg se. Der er slet ikke en mere. Du tager ikke, altså, jeg skal. Constructed. Attack.
in no time. You ennoble your ancestors. Coordinates plotted. Hvad er det en lille gun på? Ja, det fik jeg jo hurtigt der. Kone eller langt væk, kan jeg godt se. Skole, det var en kirke, jeg fik parkeret. Jeg kan så gøre her det. Doppelane, så vi er med os her. Mange af dem. Like the bottle, it's the boss. +1 6, og jeg producerer 6. Okay. Udmærket. Jeg kan altså op på den der for at få noget mere ind. Sweet rain, after the long drought. On our way. Alas, a buckaroo. I. Well, Brickstone, I think it was. So, Henry Brickstone, John. We'll tack there in no time.
It is good manners to agree terms of trade. You're already an example to me, little helpers. Yeah. Det var ikke sker noget. Jeg ved ikke, man kunne rykke den ud af noget vejgang. Nå, det kunne man så godt. New orders. Nice day for it. Was it 10 or the 8? I have the amp of the time. Sweet as a spring meadow. And you're ready. That really is first rate.
brugt 20 hver. Et cargo ship, der skal fandme holde på her. Du kan gøre det. Bare sammen flopping her over mig. Jeg så leger lidt med ideen her. Jeg synes det så lidt pænere, og de var mod hinanden, men jeg kan ikke mere luft eller hvad der er. Jeg synes det var sjovt, at de alle sammen samlede samme sted. Altså vi har herover, herover, her og her. Hey. Vi tager ude og høste, hvor de nu høster. To kendes mere, så er det bare spændende tid. I'm delighted to meet you. I'm Bente Jorgensen, jamen, chairlady of the Bente Jorgensen Foundation. I can't wait to work with you. Har vi med sammen? Ja. Vinduer. Ship construct. Stations. Lad os gøre det lidt spændende. To the edge of the world. Treading paths never trodden. Så er klar til traktorerne. Thank you.
producere 2. Lad os så begynde. I had better leave it to set. Det er jo ikke kun skræder den af orienteringen, der er jo selvfølgelig også åben patches med, med græs og sådan noget forskelligt også. Det er en hyggelig... Det går lige sådan en hyggelig variation af det. Det er lidt mere end interessant at kigge på. Og tænke på, når man begynder så at gå ned blandt bygningerne. Jeg tror også, det bliver meget spændende faktisk, at gå og kigge på. Hvad er den her fede mere op her? Det er jo sådan noget lignende der. That blooming turnip was the size of her head. You've always been a sharp one. Every rose has its thorns. Yeah.
gerne have. How about a favor? Got to do what we can to get by. We'll pack there in no time. Der mangler mig 2 ton. Så vi må få gat op og køre her. We masters of our craft. Look for a river. Yes, we'll go back on. Not by Sunday again. How's it got to go it? Not. Life is like seawater that only deepens one's thirst. Det ved, synes jeg, ser meget godt ud i byen, så det er roligt. Det skal jeg se nu. Alden? Jeg bruger en mere. You'll always be a goody-goody. Det vil jeg altså være en goody-goody. Hey, man. Du går ned dertil. Der er stadig gang. Nå, du er der. Okay. Hvad er det, han gjorde? Pop some pepper.
frugtportion og snaps, det er godt nok. En mere af den, der er også fint nok. Tøjet er din. Kan den her dag. Bricks bliver også brugt, som vi skal. Fortresses. Fanden af kan. Det er ikke så godt. Stand to attention for the boss. It's all. On our way. Are you permitted to serve one such as I? Fly upon a cloud. Tilbage. I'm missing particular materials. Not much in the way of common dignity. Hvad har vi så her? Opera, attempt a careful navigation on a narrow road. Be not afeard of splinters. Ja, sådan. Okay. Og stiger, kysser falder. Lise er på en. I've been on tenterhooks. Hit the nail on the noggin you have. Steersman! Ship constructed. Where have been the Jurgensen? There's fun to be found in everything, even and quests. Faint. With pups and variety tailors. Okay. You are too kind. Halyard sheets and braces. Keep her constant. Beautiful. You can see. Yeah, do you ready? I know, yeah. Jeg kan nok tage det imens. Så er det her. Thank you.
wouldn't have turned out any. Sales. The beer. Yo. Hello, hello, hello. Og velkommen til. Jo, tak. Jeg er også i gang med at få bordbind. Det er Dying Light. Ja. Jeg er også kommet videre i Days Gone. Okay, er det godt så? Ja, det er faktisk ret interessant, vil jeg sige. Det er meget spændende. Altså, er det sådan ligesom State of the Cave ud i, eller? Ikke helt. Altså, den har lidt derhen af de vibes, men den har lidt mere derhen af i, hvad er tættest på at spille, vi har spillet? Der har været survivor-agtigt på den måde der med zombier. Ja, men der er ikke rigtig, der er ikke lige sådan noget byggeri på samme måde. Altså, der er ikke rigtig baseområder. Der er mere punkter, som du skal rydde, enten på monster eller lignende. Og så skal du hjælpe community, så du får reputation og sine. Ja. Okay, this save has created using a previous version of the game. If you continue, it will be converted to the current format, but previous game version won't be able to load it. Timing, as always. Det er den der nye opdatering, der var kommet til Dying Light. Ah, ja. Ja. We can't shut the storeroom door. Collect the team. Fetch another cart, boy. Think quick. Og vi skal også spille ind, så bliver der i hvert mere. Ja, det er bare mit hyggespil, det her. Jeg så lavet op og snakker folk til folk. Ja, det er bare mit hyggespil, så popper jeg op og siger. Okay, sådan så min by ikke ud. Så trykker jeg lige 3. Godt så. Captain Bjarne. Godt, det er hard mode, expert mode. Yes! Det var ikke det, jeg skulle ind i. Det er ikke fordi, jeg ikke vil spille videre med, men det var ikke lige det, jeg havde lyst til. You reached a new milestone. It's a new milestone. Jordens kave, simpelthen. Jo. Jeg ved ikke, hvad du synes. Jeg ved ikke, om du kigger eller hvad du gør. Nej, jeg har ikke lige lavet det op endnu. Jeg har også fået action derinde. Ja, ja, ja. Men det, du kan også se, hvad jeg mener. Man kan ikke bare ligesom vi gør i Jano. Jo. Den har de været snu, har de. Ja, det har de i hvert fald. Der skal man sgu være til lede. From decay, you sprout a blush of lotus. Nå, du ikke købe, du er kvæsten. Pull up your braces, ja, Jolly Roger. We'll pack there in no time. Hvor siger der noget andet, så det jeg plejer at bygge? Ja, kig. Men ja, det var ham der, Takao Sura. Han sad og byggede beauty pillars. Det lyder faktisk meget sjovt. At bygge i henblik på det, ikke nødvendigvis, det skal være 100% praktisk. Vi prøver at hoppe ned med... Ja, quest town. Må veje, hister her og sådan noget. Lidt træer og forskelligt. Og områder.
så har lagt ind som en fish and sandwich ved siden af markedspladsen. Der har altså en lille markedsplads op omkring. Det er til at spise en... Det venter her. Der er så lidt flere op ad den anden side, både med østevinteren, blomsterne og... Hvis det er. Okay. Det giver lidt mere liv, synes jeg. Ja, til. Så jeg laver herovre her sådan et dørsord, og laver sådan et indlukket område nærmest. En dørsord ting. Noget som i hvide fabrik, sådan en glasfabrik, og jeg har warehouse inde i midt i byen, og jeg har bagryg, nitter, jeg har en bager stående. Det er forskelligt. Det giver lidt mere livligt. Hvis det den var derop. Steady her course. Og møllen ind, kan jeg sige. Tjerne. 3 plus happiness, okay, fordi I får ø. Jeg var endnu en ny frisør, vi har fået dernede, hvor vi plejer at blive klippet. Hun gør sgu udmærket job, vil jeg sige. Så har du været nede og prøve hende, eller hvad? Ja, du er lige nede hos i dag. Så. Okay. Er der hvad så, er det så lærlingen, eller hvad er det? Nej, det er jo en helt anden en. Det er en tilflører til høgen. Hun har aldrig nogensinde været den eneste, hun har haft kontakt med. Det er da hun købt og lejede butikken. Så det er en helt, helt ny butik om mig. Cool. Det var jo meget cool. All hands up already. Fantastisk. Prøv at se, hvad det er, når hun synes om byen. Sin. Det synes hun, det var... Det kunne hun godt. Hun synes, det var en rigtig hyggelig by. I wish to spread harmony. Then we are plum and bamboo together. You'll soon discover Princess Qing regales the most fascinating tales. These fabled lands exist after all. Make sail! You've got a knack for this, haven't you? Yeah, come on. Rudder! Session unlocked. Coordinates plotted. Hvad havde vi der? Go. I trust you. I am Isabel Sarmento, and I will see my country freed. Are you with me or against me? It's hard to get ships. We are lucky to have friends to help us. Helvede, dirty cleaver. We don't even have to trade. It's just in case. Ja, okay. Jeg vil lige være You're back? Tell me everything. Now we both benefit from each other's charity. Så var hun vel have 10.000 for at betale for trade right. Men hun gav mig så også, jeg var lige ved at forlade min quest til hende. Hun også gav penge. But, You'll soon be making a name for yourself. So I'll be making a name for yourself. Okay, okay. Upon my stars, I never doubted you. Good and ready. Synes jeg meget sjovt, hvor meget dirty bombs jeg får lige nu. Hvor er mange? I see you're exploring yet more islands. Det er ikke brugt en gyd i verden. The scale of operation, dear. Route plotted. Netten. Holy crap. Royal Fields er på den her lige fik ramt. Fair nok. This is fucked up. Det er lige oplevet her.
Det er en af de Dark Hollows, du kan gå ind i. Det er en shop, ikke? Ja. Inden de nåede at aktivere, havde jeg nået at slå dem ihjel, inden de begyndte at opdage, at jeg var der. Og jeg er lys på dem og det hele. Det var bare sådan, You're dead, fuckbot. Ja, det tror jeg på. You're dead, motherfucker. Ja, vi siger too much shit. My kind of date. To the Empire. You reach a new milestone. Better? We will be so much stronger together. No need to be so formal. Of course I accept. Enter. Is a wonderful friend. You king? Ah, I know she's lovely. Are you here? Oh, wait. Det var ikke derfor, jeg allierede mig med hende, men okay. Big guy with a hammer. Attention for the admiral. Topil. Yeah, fair enough. Pretty headshots. Love it. Falcon ready. Coordinates plotted. Pop and Variety Taler. Track the match plus 5% i maintenance cost med 5. Hvorfor falder det? Look busy, people! Nu skal du så sige, at lockpicksene kan jeg lave 4 styks af nu, i stedet for 3 styks. Ja, okay. Produceret på 3. What? Inventory full? Ja, der er den sgu også. Det kan godt være, jeg skal tælle noget af det. Min inventory til accessories er full. Åh, for helvede. Yeah.
også det, jeg tænker. Også det, jeg tænker. Hvad er der så mange? It's shallow, but some luxury wouldn't hurt. Ja, jeg lader sig bruge en mere nemme, ja. An explosion in one of your factories. Hvor på det nu? Ja, det. Det var bare mig. Det var... Det jeg... Majesty might approve. Keep it. Hold, please. Sales. That would be a yes, that's a pennies. Thankless farming here. Burn in hell, you little bastard. We put our love into this. Okay, that's fucked up, mate. That's just fucked. Thank you.
looked, fellas. Found herself a pinata. A pinata? PK's når der sagde det. Look, fellas. Found herself a pinata. Nu var det så ikke mig, de mener. Nej, det er jo klar. Men stadigvæk, det var sådan, what? Ada, what are you talking about? Op her, vi skal pick up. Hey boys. Let the show begin. I am quite penetrated by your kindness. Yeah, you wanna run me? Run me past that by that again? Did you say you want to die? Okay. It will be arranged. Huh? You may scan that. Yeah, I wanna come here. Get over here. Yeah, more you guys. Once that. Where you come from? Bye bye. Cane foods. Det er helt vanvittigt på buen her, men jeg skal prøve det, men jeg tror, det bliver først i morgen, jeg prøver det. Ja. Som Stikkel, han sagde til mig. Gør. Og lægger op på, og prøver at med vilje lave en chase. Ja, og så hiver. Ja. Og så bare stå sådan, så du bare skal træde et skridt til tiden, så overlever du det, ikke? Ja, nemlig. Du synes, jeg har backup med. Det går shit show. Ja, eller være flere om det, altså det kan man også jo. Ja, ja. Altså, ja, jeg håber lidt, de laver et plus game i det. Ja, eller så er det sådan gennemført, that's it. Hallo? Ja, one more. Det synes jeg lyder mærkeligt, men, altså, men jeg kan godt forstå måske også det der med, at vi venter med lige at give dem plus game. Ja, det kan jeg også godt se i formålen i det. At, igen, hvis du har en deadline med spil, der skal ud, så giver det helt klart mening, at jamen, så skal du presse det spil så hurtigt som muligt og sige, jamen der er måske nogle ekstra features, vi kan putte i, men lad os lige give dem spillet først, og så kan vi give dem det bagefter, som vi forlænger sig spillet. Ja, det er nok. Hun var så, der skulle være, udover at der kom en DLC, så skulle der jo også, eller ikke ud af DLC, der var kommet en update, så skulle der også være kommet en DLC nu, ikke? Jo. Er det ikke kosmetisk DLC? 1 og 2. 1 og 2, det er free DLC, der er kommet. Åh oh, ja. Det er, hvad hedder det, Human Authority Pack 1, 2. Okay. Du har fået. Det er den første. Hvad giver du? Jo, der. Intimidating Jacket, Intimidating Cargo Pants, and Intimidating High Troops. Standard for what right with these unique high troops. Jo. Og det er så 1'eren. 2'eren. Ja, det er mere PPK, tror jeg. Der har du så fået Intimidating Windbreaker og Intimidating Leather Gun. Jeg tror, det er sådan næsten tøj og våben, hvor i det. Jeg tror, den sidste er våben.
I den her, hvor de deler den op af DLC-pakken 1-3, ikke? Ja. Oh, look! There's a survivor! I mean, there was a survivor. He's dead now. No. Oh, yeah. Sure of that. I mean, the other guy did. Just say the word. Okay, men altså, jeg kan med tre spark kan jeg slå den ihjel nu. Okay. Damn. Ah, det synes jeg faktisk også. Your ship has returned from its voyage. Still waiting for it to arrive. You stink. Sorry. Oh shit! Hvad fanden med det, så du siger det på den måde? Gasflaske møder kniv. Kniv møder gasflaske. Okay, that's oh shit. Det var det. Jeg tog bare sådan en sving rundt. Tog en, så stod der en gasflaske ved siden af zombien, jeg slog i. Sådan klink, klink. Oh shit. Det hedder boom. Fuck! Gør det her! Det var sådan, jeg havde Torens mor svinget rundt og bare knap, hvad skete der? Der var en gasvæs bagved mig. You died. Men det gjorde så også ham, jeg var gang med at kæmpe mod. Hvad nok? Så tager vi sådan. Det er det, før jeg kan høre Ahmed i baggrunden. I am proud. I'm proud of him. Milestone. Reach a new milestone. Your turn, your turn.
can I do for you? An epic machete. Ship under attack. Wow. Take a call, you're gonna. Ah! If I find there is anything wrong. Okay, over here, boys. Come on. One, two, shoot my shield me, right? Oh, poor little trade ship. Der var frikket, der var jagt en lille jol. Men, ah, gå væk! Der var den. I shouldn't ask. We've all we've ever we can make better what's already gold. Find wild animals. Det er så krokodiller, jeg skal kigge efter det ulve. Krokodiller? Ja, nej, det er ikke sort til dyr, det gør. Wild, ja, wild animal. These fabled lands exist. These fabled lands does the sex. Then you're tying the knot. Never. Nice ship. Ship shape. It's a. Okay, 24.000 har jeg for at sælge for, færre nok. Ja, nok. Nå, det er sjovt alligevel. Just a altså, jeg vil sige, at nogle af de der sidequests, der er rundt, de er faktisk interessante, selvom der er nogle af dem også, man bare de laver sjov med en, ikke? Jamen jeg siger, der er på støer, men jeg synes, der er underholdende. Helt klart. Så er der andre, hvor jeg bare sidder og tænker. Dem jeg ikke bryder mig så om, det er dem der, hvor du træder folk. Dem synes jeg bliver meget, meget ens. Der er du egentlig et sted. Jeg har mere og mere, hvor de kvejer sig. Jeg altså sådan noget med, at, at du skal hjælpe dem mere med... Are you done yet? Jeg kan godt lide den, jeg kan godt lide sidequesten, hvor du skal ud og hjælpe folk, og så siger man simpelthen de... Og så kan jeg... Jeg ved godt, det er en ond twist, men jeg kan faktisk godt lide den twist. Med, at du har et valg. Hvor meget du hjælper dem. Altså, beholder du det, eller beholder du ikke det, du... Ja, for eksempel, ja. Altså, som en af twistene kan være, ikke? Those who wish to grow, the chill already thaws. Campus Garden. Det er ånden nok. Gør. Hey, good. Are you what you think you are? Come here. Thank you. But I said Twitch. Oh, you're mine. Sweet rain. After the long drought. Det er jo i gang med efter dem.
Det gør jo ikke så meget nemmere nu, at jeg får min by fuldstændig op, fordi jeg har små snørkler veje af en lort. Ah! Hvor er den på Facebook? Inger til? Altså med opdagelsen. Der er en, der er en by. Hvorfor? Nej, den anden tror jeg ikke, jeg har set den by, de har lavet der. Der var en, han viste inde på Anno Community med en by. Det er fint nok, at han viser by, men der var jo meget, meget med vand og floder og sådan lignende bygge med og det hele, at man kunne bygge. Så han fik så lignende et kaostegn, han har lavet. Ah. Jeg tror godt, jeg så noget med kanalerne, men jeg tror, det var mod det smækken. Ja, men det tænker jeg også, det var. Det var i hvert fald det, jeg tænkte. Ja. Da jeg så den, ikke? Men... Hide the bottle, it's the boss! My ambitions exist mainly in the imagination. Man rammer. Hey, Kato! Place is booming. I've lived enough to know your kind. Do this for me. See? Help the old man with a hat, por favor. Fem alligator. Okay. Oh, hvor kom du fra? Perfect all capture works. That's right. Der er ikke nogen skins, der er markedsplads, okay. Det er så det nye, der skal komme her, så. I'm watching your every move.
Her Majesty asks of me is that I keep the peace. Selvom hvis det er skib, der ikke gør. Jeg er spændt på, hvad den quest er. I had better leave it to set. I just know you'll give for a while. I want to look after everyone. I feel better already. You have 10 grease, okay. You have 40 grease. You have 40 grease, make sail! I'm gonna give you 10 pigs. Okay, og hvem er det, der har spurgt efter de 10 grise? Bare for hvad? Bette Jorgensen. Hvad? What do you do? You're gonna need the pig for? Well, okay. You can get your pigs. Gonna do one of drunken sailor? I don't know. What you gonna do with a bunch of pigs? Fresh as a daisy here. Yeah, that's the quick part. Oh, der har vi fejlen igen. Hvad er det på en fejl? 100 cleaning supplies. Ah, den er... Ja, den hårder dig. Not buying that shit, dude. Ellers ender det bare galt. Det er sgu... Det skal det på rødt, så nej, det skal det ikke. Det må blive... Ah, det... Wow. Nå, whatever. Wow. Okay, jeg har ikke brug for stof mere racks. Jeg har 99 racks. Og jeg har 99 dåser. Hvorfor har jeg 99 dåser? Du er ikke nok åben mig. Ja. Det var det der stikkel, han sagde. Så ligger man der i sin taske. Fordi så starter den bare på en ny stak af dem, hvis man har plads til det. Ja, på den måde er så det er jo smart ting, ja. Viser der en ikoner til det godt nok. Not even my alpaca is complaining. Don't have alpaca, goddammit. We can get one now. Måske mærke, at det begynder at trykke, eller hvad?
noget, der nu har... Stand aside, boss. Don't get... Reliable X. Glitter and Reliable X. Yep. Reliable X er sort of fight, Totman approved. Det er fast, hvad? Og Splitter, der står, one clean cut, and suddenly there's two of you. Magic! Ja. Men den anden stemme, som jeg skulle have for penge på, fordi det er artefakt. No, Glitter er din. No. Der er bare... Nej. Det er fordi Splitteren er en two-handed. Og det er den, der står så... One clean cut, suddenly there's two of them. Jeg skal lige ud på det nye, jeg havde. Der var sgu ikke noget sugar på. Ja, sugar canes. Det kan lave. Hvad er der for den her ø herovre? Så den tager vi lige over, så. Woodsview City. I suppose expansion is always good. Åh ja, der var ikke bare hen til dig. Bring some first. Oh, there were 50 got. Where did it go? Nå, folkens, jeg vil runde af for nu. Jeg siger tak, fordi I kiggede med. Det var lige en gang hygge af nu her. Stille og roligt og afslappende. I må fortsætte en rigtig god onsdag, og så godt, når det er taget ud. Peace. A serious weapon for a serious task. It will never fail you.